Så nåede klokken 17, og velkommen til det her webinar. Så fik vi vist også sagt tillykke til Danmark. Kæmpe stor præstation. Beklager lige, at det var fodboldsangene, jeg lige kunne finde frem, men kæmpe tillykke til dem. Og som sagt, velkommen til det her webinar omkring ultralydsscanning og især med fokus på MSK. Og vi kommer i dag til at snakke om anvendeligheden, hvordan kan man bruge det, og så er vi så heldige at have Morten Boesen med, som fortæller omkring nogle af hans spændende cases fra hverdagen. Det her webinar, det er et samarbejde mellem DSSF, som står for Dansk Selskab for Sportsfysioterapi, og de fleste kender måske det fra alle regionskurserne, hvor man kan blive klinisk uddannet. Der tilbydes jo rigtig meget inden for DSSF nu, men ikke alle er måske klar over, at det også er der, man kan uddanne sig til at ultralydsscanne, hvad enten man er fysioterapeut, man er læge, eller man er kiropraktor eller anden sundhedspersonale og ønsker at scanne MSK. Derudover så er vi glade for, at du er med i det her samarbejde, og du er et firma, der sælger billeddiagnostisk udstyr og ultralydsscanninger, der passer til at scanne MSK, men det vender vi lidt tilbage til senere i webinaren. Som sagt vil Morten og jeg, vi vil fortælle lidt omkring det her i løbet af de næste time. Vi går nok lidt over mit bud, hvis vi også skal nå lige et enkelt eller to spørgsmål. I kan se os, vi kan ikke se jer eller høre jer. I er velkommen til at stille nogle spørgsmål, men vi må se, der er rigtig mange med i dag, så måske når vi et enkelt eller to, eller også så samler vi det op på mail og sender en mail ud med alle svarene bagefter. Falder I af, så skal I bare bruge det samme link, som I har fået i mailen. Og hvis Morten eller jeg falder af, så skal I bare være tålmodige, så indtil vi lige får forbindelse igen. Og så til information, så sender vi også, optager vi også webinaret. Lad os se. I er velkommen selvfølgelig også lige til at skrive, hvis der er nogen, der synes lyd eller billede eller noget er dårligt, så skal vi nok lige prøve at være opmærksomme på det. Men ellers så, mit navn er Mads Hylgaard, jeg er fysioterapeut, og jeg har scannet gennem de sidste 10 år, hvor jeg tager til dagligt arbejder i privatpraksis på en fysioterapeutklinik i Ølstykke. Derudover så arbejder jeg som hjælpepersonale i et lægehus i Jyllinge, hvor jeg har primært en diagnostisk funktion inden for MSK-delen, hvor jeg ser mere akutte tilstande, og hvor jeg også er så heldig, at lægehuset de har investeret i en ultralydsscanner, og derfor bruger jeg det også en del i det regi. Og sidst, men ikke mindst, der er jeg underviser på basisuddannelsen hos DSSF, hvor jeg underviser på primært UE-kurserne inden for ultralydsscanning. Nå Morten, skal vi se om dit kamera også virker? Kan du lige også præsentere dig selv? Ja, hej. Jeg hedder Morten Boesen, og jeg er ortopædkirurg, og jeg har scannet siden 2003-4 stykker, hvor at jeg skrev min Ph.D. omkring ultralydsanvendelse inden for senediagnostik. Og sidenhen der har jeg så anvendt det i de funktioner, som I kan se på sliden her, og inddrager det stort set i hver eneste klinisk undersøgelse, jeg laver, og kommer lidt tilbage til det, at det ikke, i hvert fald i min optik, er specielt tidsforlængende i øvrigt. Men jeg arbejder til daglig inde i Parken på Hospital, og så er jeg så ved siden af tilknyttet fodbold i FCK og på landsholdet.
Min egen klinik har jeg haft siden 2004, da jeg blev færdig med min Ph.D., som primært tager sig af udredning af sportsskader med anvendelse af ultralyd, og hvis der skal en billeddiagnostik til, så videre henviser jeg til det. Ja. Tusind tak, Morten, og vi er rigtig glade for, at du er med, og glæder os til at høre om din spændende hverdag senere og nogle af dine cases. Men jeg vil lige lægge ud, og vi kommer til at snakke lidt om anvendeligheden. Hvad er det egentlig, man kan bruge ultralydsscanning til? Og som sagt primært med fokus på MSK, altså den muskuloskeletale del. Og så vil vi snakke nogle pædagogiske overvejelser, og er der nogle ting, vi skal være opmærksomme på, når vi bruger en ultralydsscanner. Og så kommer Morten på og fortæller om nogle af hans cases, og så slutter jeg af med at fortælle lidt omkring, hvis man gerne vil i gang med at scanne, hvordan man kan komme i gang med det inden under DSSF. Men hvad kan vi egentlig se med en ultralydsscanner? Fordi ja, vi kan se rigtig meget, og det er vigtigt, at man gør sig klart, at man kan sige, det vi kan se på sonografiet, altså på ultralydsscanneren, det vi kalder sonografiske vævsdiagnoser, det er ikke altid det samme som det, der er klinisk relevant. Men det vender jeg lidt tilbage til lige om lidt. Men nogle af de ting, der er taknemmelige at se på en ultralydsscanner, det er sådan noget som cyster, nerver, knogler, muskler og sener. Derudover så er det også taknemmeligt at scanne ledrecesserne i de ægte led, selvfølgelig hvor der er en ledhul, og jeg synes det er meget brugbart at kunne få en indikation af, om der kunne være et tegn på en intraartikulær problematik, selvom vi ikke altid kan se helt ind i ledet, for eksempel i knæledet, helt ind omkring korsbåndet og helt ind omkring brusken eller den inderste del af menisken. Derudover så kan vi med det, der hedder en Doppler, der kan vi på det her sort-hvide billede, eller den her sort-hvide scanning, der kan vi holde en Doppler på, og det er en firkant, man lægger på, hvor at man kan få nogle røde, blå, gule farver, alt efter hvad det er for en Doppler, man bruger, hvor at man ligesom kan måle på vaskulariseringen. Det vil sige, at vi kan få sådan en indikation af, om hvis vi fx scanner en sene, om der kunne være tegn på inflammation eller karenvækst. Så kan vi også bruge ultralydsscanneren til at scanne efter røde flag, f.eks. de maligne cyster, frakturer, er noget jeg synes, der har været meget brugbart her på den sidste tid, når der er kommet mere fokus på det, og selvfølgelig også rupturer er nogle af de røde flag, vi kan scanne efter. Jeg skal lige have min pointer frem her. Sådan der. Men nogle af de mest almindelige ting, vi scanner efter, det er senerne, og scanner for overbelastningsskader her, tendinopatier. Og det, der sådan er kendetegnet på en ultralydsscanner her, når man har en patologisk sene, sådan set på sonografiet, så er det, at den bliver fortykket, den bliver tenformet. Det vil sige, at i stedet for at den er sådan lige, så bliver den sådan fortykket for oven og fortykket for neden. Det er det, man kalder tenformet. Det kan man sådan godt lidt fornemme på det her lille billede her. Derudover så bliver den væskefyldt, og det kan man se ved, at billedet bliver mørkt, det bliver sort. Og så kan man have det her Doppler-signal, som jeg snakkede om før, med de her røde, gule og blå farver, som kunne indikere inflammation eller karenvækst. Og opløsning er fantastisk på en ultralydsscanner, og det er fantastisk at se, hvordan man kan simpelthen se de her senefibre helt detaljeret på en ultralydsscanner. Det er ret taknemmeligt at scanne sener med ultralyd. Så er der muskelskaderne, og især de store muskelskader, hvor der er store blødninger, de er meget lette at se, hvor at de lidt mindre muskelskader, kontusioner, de kan være lidt svære at se, fordi der selvfølgelig også er under normale omstændigheder blod i musklen. Men de store muskelskader, de er meget lette at se.
Og de her muskelskader, hvor vi får problemer eller får skaderne i muskelsenetilhæftningen, der er det også tydeligt at se, at ligesom at for eksempel her med sådan en tennislæg, at musklen ligesom går fra hinanden. Den skiller lige her i muskelsenetilhæftningen, hvor der så bliver mørkt og væskefyldt herinde. Det der også er meget sjovt at se, det er, at det kan se meget voldsomt ud, når man lige scanner dem, men det er faktisk nogle af de her skader, hvor man også sonografisk kan se, at de faktisk heler ret hurtigt op, og det hænger jo meget godt sammen med vores vævslager også. Så er der bursagerne, og når vi scanner efter bursitter, det kan være relevant mange steder. Der er også mange steder, hvor det ikke er så relevant, men især i skulderen er det et sted, hvor vi kan se, at en bursa, den kan blive væskefyldt og fortykket 3, 4, 5, 6 gange så tyk. En normal bursa, der kan man lige fornemme, der måske lige er sådan en lille sort streg af væske i lumen, og når den bliver patologisk, så bliver den sådan fyldt med væske, som den er her, og det er så bursanen her, og så har vi så rotatorkoflen nedenunder, og så har vi den hvide linje her, det er så hovedet på humerus. Ledvæske, igen som jeg sagde før, noget meget, meget brugbart for mig i min hverdag. Jeg synes, at vi har jo nogle forskellige tests, men for eksempel anslag af patella på de adipøse eller på de muskuløse personer, der synes jeg godt, det kan være lidt svært en gang imellem, og der synes jeg, at det her med, at vi kan scanne ind og se, om der er væske, der trækker ud fra ledet, der ligger sig i recessen, det her det er i knæet, hvor væsken ligger sig ud her, der kan man scanne sådan hele vejen rundt, og så se, om det kunne være med til at give en indikation for, at man skal være ops på, der er et eller andet, enten alvorligt, eller bare et overbelastet led. Og det kan man faktisk gøre ret let på både ankelledet, og på knæledet, og på hofteledet, og på skulderledet, og albueledet, og så videre. Så er der andre strukturer, vi kan scanne efter forkalkninger og osteofytter. Det er meget let at finde også med nutroscanner, men det er også der, man skal være meget forpasselig, især når folk kommer op i alderen. Antisopatier ved senetilhæftningerne er lette at finde med nutroscanner. Og så er der ledsysterne, især meniscyster. Jeg tror, Morten også har en case med det senere. Som en af de ting, der er rimelig taknemmelige at scanne for at kunne indikere, at der var noget meniskpatologi. Så er der ledbånd, f.eks. sådan et ledbånd som MCL, er taknemmelig at scanne, hvorimod at nede i anklen, der er der nogle flere små ledbånd, og det kan man selvfølgelig godt scanne. Det kræver noget mere øvelse, og hvis der er en slem diskussion, hvor der også er noget blødning, så kan det være rigtig svært at finde rundt dernede, fordi at det slører helt billedet, det her blod, der ligger dernede. Så der kan det være svært at finde rundt. Men det er sådan nogle af de typiske ting, som jeg i hvert fald scanner efter i min hverdag. En anden spændende ting, det er sådan noget som screening. Kan vi forudsige noget omkring, hvordan det vil gå vores idrætsudøvere, hvis vi f.eks. scanner dem inden en sæson. Og det her studie er et ældre studie på nogle Superliga-spillere, hvor man så på kildescenen og patellascenen, der kunne man se, at dem, der ikke havde symptomer inden sæsonen, men havde nogle fund på ultralydsscanning, altså havde en fortykket sene, tegn på noget begyndende tendinopati, der var sandsynligheden for, at de udviklede symptomer, den var større. Og det samme, eller det der også var interessant, det var, at på dem, hvor man ligesom havde set, at de havde en normal scene, altså rent sonografisk set, der var der kun én, der udviklede symptomer. Det synes jeg også er meget relevant og spændende. Der er lavet et systematisk review her, som har set lidt på det samme, og hvor at man også så på sportsfolk og kunne se, at dem, der ikke havde nogen symptomer inden, men havde nogle fund på scanneren, de var i 4 gange øget risiko for at udvikle symptomer. Så meget spændende, og Morten, jeg ved ikke, om du også lige kunne byde ind, for jeg ved, at I både du bruger det i forbindelse med, at I køber spillere, men du har også lige et par kommentarer til det her.
Jamen, det er rigtigt. Når vi køber en ny fodboldspiller til klubben, så er det en standard at kigge på begge akillessener og begge knæskalsener, og så plejer jeg altid, som du også nævnte, at tjekke ledene for at se, om der står øget mængde væske. Så det giver sådan en meget god indikation for, om der er et eller andet, man skal mistænke. Der er mange, der ender med at få en MR-scanning også, men man kan få en rigtig god idé om der foregår lidt for meget i et led, ved at der står for meget væske, eller at senerne har været overbelastet gennem længere tid, og dermed også kan blive et problem i løbet af sæsonen. Så de her fund bruger jeg som baseline. Det er ikke altid det får konsekvens, om spilleren bliver købt eller ej, men det er i hvert fald meget rart at være forberedt på, hvad der måtte komme, eller kunne komme. Ja. Tak, Morten. Godt. En anden ting er nogle af de her lidt mere alvorlige tilstande, og frakturer. Det er måske ikke lige det, man forbinder med en ultralydsscanner, men jeg har efterhånden fundet en del fodfrakturer, som har været overset på røntgen, eller overset, eller ikke har kunne ses på røntgen. Og det kan være svært at se på røntgen, hvor fordi der er så god opløsning på ultralydsscanneren, der kan man faktisk fornemme enten om knoglen er forskudt lidt i forhold til hinanden, om der er dopplersignal lige over der, hvor brudet kunne være, og vævet over bliver også ændrer sig også, og så kan man også se, når der begynder at dannes noget callus. Det vender jeg tilbage til lige med studiet lige om lidt. Så er der rupturen, som I kan se her, hvor jeg synes, at det kan være meget anvendeligt, sådan der, hvor man står i en situation, hvor meget af det her er revet i stykker. Er det en fuld ruptur, eller er der stadig noget tilbage? Og på samme måde, så er det også vigtigt, at vi især er opmærksom på de rupturer, som kan komme i forbindelse med normal aldring, især i skulderen. Det vender jeg også tilbage til lige om lidt. Og så er der cysterne. Som fysioterapeut, der er man ikke sådan lært op i meget omkring tumorer, underartede tumorer og cyster, men stadig så skal vi jo kende normalaanatomien, og hvis vi lige pludselig ser en stor cyste, og hvis den så også er med vaskularisering, så skal vi helt klart sende videre til lægerne, og så de kan blive udredt. Og jeg vil sige, dem har jeg fundet nogle stykker af. Heldigvis de fleste tilfælde, hvor der ikke er noget, og det er bare en godartet cyste, men der har faktisk også været en enkelt, hvor at det var underartet. Og det er jo også noget, som Morten garanteret er meget bedre til at kunne scanne efter. Alt. Så det kommer jo lidt an på, hvilken profession man har her. Men ja. I forhold til det med frakturerne, der er der lavet et studie her, hvor Helle Østergaard, som også underviser på basisuddannelsen, hun har været med, og der så man på de her 91 patienter, og der sammenligner man så ultrascanning med røntgen, og det her så var så på humerus, på en rørknogle, altså en lige knogle, hvor det er let at scanne. Lige så snart der begynder at være rundinger, sådan, så kan det ikke lade sig gøre med en ultrascanner. På de lige knogler, der er det faktisk ret taknemmeligt at se, om der kunne være tegn på et brud. Og det her studie, det viste, at når man ultralydsscannede, når de kom ind i skadestuen, når man så ultralydsscannede og sendte dem op til røntgen bagefter, så var 85% af dem, man sendte videre om til røntgen, der var der brud, hvor at de 15%, kan man sige, man sendte lidt for mange til røntgen, hvor der så ikke var en fraktur. Lige så interessant var det, at når man så på, om man overså nogen, altså at når der var ifølge ultralydsscanneren var en negativ frakturundersøgelse, når man så sendte dem op til røntgen, så var der så en enkelt eller to, man overså, og det der var ved det var, at det samme var gældende ved røntgen. Så noget af sådan, konklusionen på det her studie var, at lige i det her studie, at der stod ultralydsscanneren lige så godt
som røntgen. Og noget af perspektiveringen var, at hvis vi kan begynde at bruge ultralydsscanneren som en del af screening for frakturer på de her rørknogler, altså på de lige knogler, så kunne vi spare nogle af de her røntgenstråler. Det er den ene ting, og den anden ting er, som jeg sagde, i min praksis, der har jeg altså fundet så mange frakturer, både på foden og også på fibula, stressfrakturer, hvor jeg synes, at der gør det altså en kæmpe forskel at kunne finde dem her. Ja, men lige så vigtigt det er at kunne være dygtig til at scanne og kunne til at finde sonografisk patologi. Hvis man rigtig skal være dygtig og dygtig kliniker, lige så dygtig skal man være til at kunne, kan man sige, være opmærksom på det, man kalder artefakter, eller hvornår billeddiagnostik måske ikke er klinisk relevant. Det bruger vi meget tid på, også på kurserne. Og noget af det, som vi ikke scanner scanner så meget, når vi snakker ultrascanning, det er ryg og nakke. Jeg ved ikke med dig, Morten, det kan du måske lige fortælle lidt om senere, men fysioterapeuter scanner i hvert fald ikke så meget ryg og nakke. Jeg tror måske, at det bliver brugt af lægerne i forbindelse med injektioner i det område, men ikke i forhold til sådan MSK-problematikker. Jeg ved, der er nogen, der bruger ultralyd til injektioner i SI-ledene. Ja, præcis. Og til dels facetledene, men der er kurser i ryg og nakke ultralyd. Men jeg synes, det er svært. Altså knoglerne skygger så meget, så det bliver rigtig svært at se ned til ledene ordentligt. Jeg forestiller mig, at man som fysioterapeut kan bruge det noget mere for at se musklerne, der bliver aktiveret, når man gerne vil lave nogle bestemte øvelser, og på den måde kan anvende det pædagogisk over for patienten. Men til patologi, der har jeg ikke erfaring nok. Nej, præcis. Og vi er også, der er ikke det der med muskelaktivering og sådan noget der, det er vi gået væk fra også i forhold til, at dokumentationen er ikke specielt god for det. Så vi er det ikke med på kurserne faktisk overhovedet. Så er der den her aldring, og det er jo ikke bare ultralydsscanning, det er jo generelt med billeddiagnostik. Det skal man altså være meget opmærksom på. Og lige så snart at folk kommer op i alderen, så er det normalt at finde forkalkninger. Det er normalt at finde degenerative forandringer. Det er normalt på en person over 60 at finde en degenerativ rotatorkofruptur. Så det er sindssygt vigtigt, at man ikke... Og til de her skader, der er ringe korrelation til smerte, så det er sindssygt vigtigt, at man ikke sygeliggør folk unødvendigt, hvis det ikke er klinisk relevant. På den anden side kan man sige, hvis der kommer en aldrende person ind, og jeg scanner modsatte side, jeg ser en ungdomlig rotatorkof, og på modsatte side, der ser jeg ingen tegn på forkalkninger eller degenerative forandringer, og historikken også er for eksempel et traume, et fald, og jeg ser et tegn på også en akut skade, væske inde i skulderen, så vil jeg jo helt klart tillægge det større værdi, høre til deres funktionsniveau, også i forhold til at tænke, om de skal videre. Men det er sindssygt vigtigt at være opmærksom på alle de her ting, og jo mere folk kommer op i alderen, jo sværere er det at bruge billeddiagnostik. Sådan er det bare, og det skal vi være meget opmærksom på. Hvad tænker vores patienter om scanning? Nu er det her så lavet i forbindelse med fysioterapi, og der var så, det her det er sådan en spørgeskemaundersøgelse, hvor man spurgte 103 patienter, og 97% af patienterne, de var enten stærkt enige eller enige om, at evnen til at forstå deres, det var så skulderpatienter her, skulderproblem, at det var bedre, når de var blevet ultralydsscannet. Jeg synes, en ting, der er meget spændende, det var evnen til at blive beroliget over deres problem, at de var enige i det. De var også stærkt enige om, at de følte sig mere i stand til at håndtere deres problem. Det synes jeg også er spændende. Og så synes de generelt, at det havde en høj værdi for dem. Det er jo ikke det samme som at sige, at det er det rigtige ultralydsscanning. Og det var det, jeg var lidt inde på lidt før
med den her scanningskultur. Jeg tror, vi alle sammen har prøvet at have patienter, hvor jeg ved i lægehuset, hvor jeg er, snakker lægerne i hvert fald også om, at der er rigtig mange, der gerne vil have de her scanninger. Og jeg tror også, som fysioterapeut oplever man i hvert fald rigtig tit, at folk ikke kan få, de kan ikke få ro, før de er blevet scannet, eller måske har været forbi en ortopædkirurg eller læge. Og der synes jeg, at når nu scanningskulturen er, som den er, og også mange forbinder det med den ultimative sandhed, så synes jeg faktisk, at næsten i størstedelen af mine tilfælde, når jeg scanner superakut, der bruger jeg det til faktisk at berolige patienten. Og især igen, hvis jeg scanner nogen, der er kommet op i alderen, og simpelthen snakke med dem omkring, at det er normalt aldersforandringer, og at de ikke skal være så bekymrede for at bruge deres krop, bevæge sig og træne. Så som fysioterapeut, så ved man jo lige, hvad der skal til. Så det har en rigtig stor værdi, uden at jeg skal sende videre, når det ikke er nødvendigt at sende videre. På den anden side, så synes jeg også, det har er helt fantastisk i set med fysioterapeutiske øjne, at man også kan scanne for noget af det her alvorlige patologi, og lettere finde nogle ting, som jeg ellers ikke ville have fundet, som jeg kan gå i dialog med lægen omkring. Det synes jeg er et super godt supplement. Og jeg vil så også sige, hvis man har for eksempel en triatlet, hvor at de kommer ind, og historien er, at de måske skal til et eller andet om 2-3 uger et vigtigt løb, og man kan se, at deres sene er 3-4 gange fortykket, at den ikke har været fortykket tidligere, eller de ikke har haft problemer tidligere. Braune Dopplersignal spiser også måske noget antiinflammatorisk for at kunne træne osv. Så synes jeg også, det er min pligt at fortælle lidt omkring, hvad risikoen kan være, hvis man ikke lytter til sin krop og bare fortsætter. Og på den måde kunne jeg også godt finde på at tage dem med på den her rejse på scanneren. Men så det er sådan lidt til begge sider, men min pointe er i hvert fald, at det er sindssygt vigtigt. Lige så vigtigt det er at kunne scanne, lige så vigtigt er det at være opmærksom på, at man kan være med til at sygeliggøre, at man måske kan skabe en nocebo-effekt, hvor folk bliver endnu mere bange for at bevæge sig og være inaktive. Så det vi siger, kommunikationen er sindssygt vigtig, og jeg har det med, fordi at vi bruger ret meget tid på det på kurserne, og man kan sige, at noget af det, som jeg har sådan et håb om, det er, at vi som faggrupper også kommer til at arbejde endnu mere sådan tværfagligt omkring ultralydsscanninger. Hvad er det, vi siger til vores patienter? Og vi har jo hver vores, kan man sige, værktøj i værktøjskassen, om vi så er fysioterapeut, kiropraktor, rheumatolog eller ortopædkirurg. Og jeg synes, det er en kæmpe fordel, at dem, der scanner faktisk, de er ydmyge omkring det, men også klinikere samtidig, så man har sin kliniske undersøgelse med i den her vurdering. Og det synes jeg er en kæmpe force, også i forhold til, hvis der er kroniske smerter indenover osv. Hvor man kan sige, at jeg oplever i hvert fald nogle gange, at der kan gå noget tabt i kommunikation med patienten, hvis det er en, der sidder kun har fokus på scannen, så ryger kommunikationen videre måske til egen læge, eller hvad det nu kan være, de slår det selv op på Google, og så er de jo nogle gange allerede ved at være næsten ikke kunne hænge sammen, når de er tolket på den her scanning. Så ulempen er selvfølgelig, at vi scanner ikke lige så meget som dem, der sidder og gør det hver dag, og dem, der sidder og gør det hver dag, bruger en ultrascanner, de er virkelig, virkelig skarpe til at finde sonografisk patologi. Så der er sådan lidt fordele og ulemper. Men i hvert fald hovedpointen er, at jeg håber i fremtiden, at vi med ultralydsscanneren kan være med til at gøre hinanden gode med de udtalelser, vi kommer omkring de ultralydsscanninger, så vi både bruger det til at sende videre på de rigtige tidspunkter, men vi også bruger det til at få sagt de rigtige ting, så vi for eksempel gør det lettere for patienten og øger deres compliance for at håndtere deres problem bagefter. Så det var egentlig den allersidste pointe, inden vi går videre til Morten. Det var, at ultralydsscanning i min hverdag, jeg synes, det er fantastisk supplement, men det er ikke den fulde sandhed. Det kan ikke stå alene. Det
det er vigtigt, at man selvfølgelig ser på hele patienten med al sin klinik og hele anamnesen omkring kroniske smerter osv. Så det er jo vigtigt, at vi bruger det på den rigtige måde. Og det ved jeg, du gør, Morten. Og derfor så, mens jeg lige skifter over til dine cases, så kan du gøre dig klar. Jeg er klar. Jeg tager ordet. Ja. Sådan der. Ja, du kan bare tage det næste. Den har du har jo nævnt det her. Det er jo, at man skal jo tænke lidt over, hvad det er, man kigger på. Og når man starter op, hvis det er første gang, man går i gang, så starter man ydmygt og udtaler sig om nogle ting, og så bliver man bedre og bedre. Der er kun en måde at blive bedre på, det er jo erfaring, og det er at bruge det. Så det er ikke, altså, der er ikke noget rigtigt tidspunkt at starte på. Det er egentlig mængden og tiden, man er ved scanneren, at man lærer, hvad der er ægte patologi, og hvad der eventuelt er det, som vi kalder artefakt, som ikke har, som er et ultralydsbillede skabt artefakt. Ja. Men altså sammenligne eventuelt med modsatte side og tænk over, om det giver mening, altså om det passer med klinikken, og så prøv at integrere det i hverdagen de steder, hvor at det giver mening for jer. Det er mit budskab primært. Prøv at tage næste slide. Jeg har samlet 5 cases fra de her regioner fra sidste måned, som jeg synes er interessant, og hvor jeg føler, at ultralyd faktisk fik mig til at ændre beslutning. Også gav en information om, hvad jeg måske først troede det var, og så senere hen fik jeg en anden tanke. Mit kontor til højre, det ser ud som her, det er også her, jeg sidder lige nu. Der står scanneren placeret til venstre for mig, og for de fleste er den til venstre, hvis man er højrehåndet, så man kan styre panelet med sin venstre hånd. Men det er jo, man må indstille sig, så det passer ind, og scannerne fås i alle mulige størrelser og udformninger. Og det er jo et stort marked derude. Men hvis vi tager første case, en patient, som mange kender, som kommer ind ad døren med længerevarende skuldersmerter, som har været hos fysioterapeut via egen læge og fået nogle behandlinger og nogle øvelser, og det har da også hjulpet, men oplever så den her pludselige forværring. Den, der har henvist patienten primært, har jo på grund af den her pludselige forværring mistænkt, om det kan være en frossen skulder, om det kan være sågar en kofruptur, fordi at bevægeligheden den er så påvirket. Men der er ikke noget traume, og de her smerter, de er især udtalte om natten. Og når man undersøger den her patient, så er bevægeligheden virkelig dårlig. Og når man så sætter scanneren på, hvis du tager næste billede, så har jeg til højre vist i billedet, hvor der er et billede af scanneren og et billede af det fund, man ser, når man sætter scanneren på forsiden af skulderen. Og oppe i højre hjørne, der er der en supraspinatus-scene, som den ser ud normalt. Og til venstre i billedet, der er der så supraspinatus-scenen, hvor at man ser noget inde i scenen, altså en hvid forandring inde i scenen. Vi kalder det en hyperekoisk forandring, fordi at det reflekterer ultralydsbølgerne meget til fordel for en hypoekoisk forandring, som er noget mørkt. Men de her hvide hyperekoiske forandringer, de kan nogle gange kaste skygger ned i billedet, som vi også ser her. Og så mistænker man jo, at det kan være en forkalkning, når der ligger noget inde i et væv, som vi ikke forventer, og det endda kaster skygge. Og hvis de får taget et røntgenbillede, så ser vi det også ofte på røntgen, at der er sådan en skyet formation under akromion, og det er altså det her tendinitis calcarea. Det her har patienten så set gået med i rigtig lang tid, og det der så gør, hvis du tager næste billede, hvis vi lige tager næste billede igen, Mads, fordi så kommer vi tilbage. Det der gør, at patienten pludselig får ondt, det er, at den her forkalkning, den bryder ud til bursaen, og så kommer der en akut inflammation i bursaen, som gør, at det er ikke rart at bevæge. Og det er egentlig meget taknemmeligt at behandle, fordi i og med, at det er en inflammation,
så kan man slå det ned primært med en blokade. Og det er det, som hvis du går tilbage, Mads, filmen egentlig viser, det er, hvor at man, mens man scanner, så kan man med sin nål, der kommer der til venstre i billedet, så kan man komme ind og prikke til forkalkningen, og prøve ligesom at perforere den. Man kan også prøve at suge noget af det her masse ud, fordi nogle gange så er det som tandpasta, at man ved at sprøjte lokalbedøvelse ind, samtidig med at man suger. Hvis man gør det nogle gange, det hedder lavage, så kan man faktisk få sådan en tandpasta-lignende masse ud, og dermed reducere noget af det tryk, som det giver, og så slutte af med, hvis du tager næste billede, Mads, slutte af med at give det en blokade. Der er nogle af de her patienter, der ender med at blive opereret for det her, og når man opererer og kigger ind i skulderen for sådan en forkalkning, så ligner det her snefnuk, som når man ryster en af de her kugler, som nogen kender, så ser man det her snevejr. Og sådan ser det faktisk også ud, når man først får prikket hul på det. Og den smerte, de jo oplever akut, det er, når der går hul på det, og det breder sig ud i bursaen, og man får den her akutte inflammation. Så den her patient, som umiddelbart ligner en frossen skulderpatient, har jo egentlig en helt mekanisk forklaring, som er taknemmelig for behandling. Næste billede. Den næste case, det er en albuepatient, som er en slagteriarbejder, som vi ved har noget meget monotont arbejde og har højresidige albusmerter og har haft det gennem rigtig, rigtig lang tid. Det har også udløst et par blokader hos reumatolog med god, men kortvarig effekt. Patienten her bruger albuestrop, har fået alle mulige former for lokal behandling, shockwave, laser, har lavet øvelser, men det bliver ved med at gøre ondt. Og spørgsmålet er nu, når patienten kommer ind og er egentlig henvist for at få blokade nummer 3, det er jo også, kan den her patient vende tilbage til sit arbejde. Og der når man scanner albue, hvis du tager det næste billede, det næste billede er ikke den her patient, men det er for at vise, hvordan det ser ud, når man scanner en normal albue. Jeg har patienten siddende foran mig med sådan ligesom armen lagt, albuen lidt 90 grader bøjet, lagt på lejet. Og når man så sætter scanneren hen over albueregionen, ligesom vist nede på billedet, Mads viser der, så kan man få det her billede frem, hvor man med de meget tydelige hvide linjer ser det nederste af humerus og starten af radius. Og der kan vi nogle gange i det område på det nederste af humerus se forandringer. Her, hvis vi sætter den dobbler på, som Mads han også forklarede om, så bør der ikke være noget farve inde i selve senestroppen, der udspringer fra det nederste af humerus. Den farve, vi ser derovre til højre i billedet, det er støjpixels, men der skal ikke være farver på den nederste del af humerus, der hvor Mads peger nu. Hvis du tager det næste billede, så ser man et eksempel på en klassisk tennisalbue, hvor at man har den her øgede dobbleraktivitet netop i det område, i en ellers normal udseende scene, stort set. Og det kan man jo prøve at behandle med de ting, som slagteriarbejderen havde prøvet forinden, og nogle gange også med en blokade. Og det responderer sådan set meget godt på inflammationen, eller hvad skal man sige, den øgede blodgennemstrømning, som man ser. For det er jo egentlig det, dobbleren viser, det er øget blodgennemstrømning, som vi så regner med er inflammation, fordi det ikke skal være der. Men tilbage til casen. Når jeg satte scanneren på den her, du skal gå frem, og ind til der. Når jeg satte scanneren på albuen, og det er fordi billederne er taget med min mobiltelefon, for det var fra sidste uge, så ser man den her store forandring i scenen, svarende til det nederste af humerus, som vi ser der. Og man kan se, at dobblerkassen faktisk er på, og der er ikke dobbleraktivitet. Så man kan diskutere, skal den her patient have blokade nummer 3, når nu der ikke er øget blodgennemstrømning, men der er jo svære fortykkelser, der er partielle rupturer, der er forkalkninger i scenen. Så det her, det er jo for det første en meget kronisk tilstand, og for det andet er det en langvarig tilstand, og at vende tilbage til slagteriarbejde, det har jo ekstremt lange udsigter, og det er jo den diskussion, man så tager.
Hvad man kan gøre, det kan vi altid diskutere, men pointen i det her case for mig, det var jo egentlig, at der hvor jeg egentlig troede, at det måske var en blokade til, så ændrer jeg egentlig holdningen ved, at jeg ikke kan se inflammation, og jeg kan se partiel ruptur, og der har jeg faktisk ikke lyst til at sprøjte steroid ind, selvom jeg vil regne med, at det vil give en lindring i kort tid. Hvis du tager den næste, det er sådan min position, når jeg ender med at vil give en injektion, så sidder jeg sådan, som der er illustreret der, med patienten siddende med albuen bøjet, og så kommer nålen ind under udspringet af caput commune extensorum, og så nogle gange også lidt hen over scenen. Ja, bare tag næste, Mads. Case nummer 3 er en patient med hoftelyskesmerter, og her der synes jeg faktisk, at ultralyd er rigtig godt. Det er svært at scanne hoften og lysken især, men man kan lave nogle primære screeninger på hofte og lyske, der i hvert fald får en rettet hen imod, hvor problemet eventuelt kunne være. Og en 60-årig kvinde med uspecifikke hoftelyskesmerter, der tænker man selvfølgelig, at det her det er slidgigt. Der er ikke noget traume, der er smerter ved fleksion i hoften, altså bilkørsel og cykling. Røntgen er jo taget gennem patientens egen læge og er beskrevet som normal. Og det vil sige normal for alder. Og det betyder, at hun er sendt til masser af træning, men det bliver ikke bedre. Og hun får de her ja og de her klik i lysken. Og hvis du tager næste billede, hvis man sætter ultralydsscanneren hen over hofteledet, som vi ser oppe i toppen, på en normal ung person, så får vi et billede af det øverste af labrum, det øverste af cavitas på acetabulum. Det er der, hvor Mads peger nu. Så får vi, så får vi noget af caput, vi kan se, og så får vi siddende på acetabulum hvad kan man sige, en trekantet struktur, som er labrum, og som fortsætter ud i ledkapslen. Det er det, vi egentlig får lov til at kigge ind i hofteledet. Man kan scanne længere ned af hofteledet, så man kan se column og den her kapsel og omslagsfolden længere nede. Men vi får i det her slide et rigtig godt indblik i hofteledet, og lidt mere medialt får vi faktisk også psoasscenen ret flot illustreret. Hvis du tager det næste billede, så når man scannede den her patient, så med hendes anden side til sammenligning i øvrigt i højre side af skærmen, så ser man jo den her store hypoekoriske opklaring i hendes anterior labrum. Og det er jo en labrumsyste, fordi der er en labrumlæsion. Og den labrumlæsion, den er der på grund af hendes begyndende slidgigt, som formentlig er lidt mere udtalt, end røntgen antyder. Røntgen er jo et todimensionelt projiceret billede, og det er jo ikke altid, at man rammer lige der, hvor at afstanden mellem caput og acetabulum er mindst. Men i hvert fald så er der lidt mere degenerative forandringer i den her hofte, end som så. Så det hun jo mærker med klikkene, eller med jane, det er hendes labrum, der giver sig, når ledvæsken trænger ud i labrumsysten, og klikkene, det er formentlig psoasscenen, der smutter hen over den her labrumsyste. Og min erfaring, det er, at de her patienter, de bedres i hvert fald initielt rigtig godt på at prøve at tømme cysten og lægge en blokade ind ved ledet, og så sende dem til genoptræning. De skal ikke have ny hofte, og de skal heller ikke artroskoperes, men de skal selvfølgelig forsøge et konservativt regime, i hvert fald i min optik. Men det kan forklare hendes smerter, i hvert fald langt hen ad vejen med scanneren sat på den her enkle position, som vi viste jer før. Hvis du tager den næste, Mads. Hvis man har væskeansamling i ledet, nu er vi lidt længere nede af caput og column, jamen så vil man se, at kapslen den ligesom divergerer fra column. Normalt så skal de to linjer, de to nederste hvide linjer, de skal ligesom flugte og følges ad. Men når de ligesom ikke gør det, så er der et eller andet rumopfyldende nede i hofteledet, oftest væske eller synovit, og så har man så en mistanke om, at der foregår noget inde i ledet. Jeg har også et billede med af en meget lidt sjældnere ting. Den næste, det er en stressfraktur i hoften,
som man faktisk kan se her ganske flot. Et brud i den hvide corticalis-flade sammen med en væskeansamling ovenover den. Og det udløser selvfølgelig yderligere billeddiagnostik, men man får faktisk et overblik over patologien her og diagnosen med en ultralydsscanning. Hvis du tager det næste, Mads. Den her mand, det er en 38-årig mand, som vi alle sammen kender, som er gået til den ved løb og efterfølgende nogle CrossFit-øvelser. Og det gjorde ikke godt i hans knæ under en af de her øvelser, og han stopper med det samme, og næste dag er knæet hævet. Så et eller andet er der jo sket, og når man klinisk undersøger ham, så er der helt klassisk ømhed på ledlinjen på indersiden. Der er anslag af pateller, så der er væske i knæet. Han kan ikke lide at gå i huk, og han er ikke tidligere opereret eller har haft andre skader. Så mistanken allerede der er jo på at der er noget meniskpatologi til stede her. At sætte scanneren på, ultralyd, jeg vil ikke anbefale, at man kun bruger ultralyd til meniskudredning, men det er egentlig sådan, at hvis man kan se skaden på ultralyd, så er den der formentlig også. Hvorimod, hvis man ikke kan se den, jamen så kan den godt være der alligevel. Så ultralyd er ligesom sådan en first step imaging, man kan anvende, hvis man alligevel har det tilgængeligt. Men prøv at tage næste billede, Mads. Det vi sådan ret tydeligt kunne se i det her tilfælde, det er, at når man sætter scanneren transversalt, det vil sige på tværs hen over toppen af knæskallen, så ser vi det, vi også kunne mærke med vores kliniske test, at patella, der er anslag af patella, fordi der er for meget væske inde i ledet. Alt det mørke her, det er ledvæske, og formentlig noget blødning. Hvis man så vender patienten om og scanner i knæ, jamen så ser man også en væskeansamling, og det er jo så noget af væsken, som er trukket ud bagtil mellem gastrocnemius og semimembranosus og lavet en bækkersyste. Det er også meget nemt at se. Så allerede her, for meget væske og patologi stærkt mistænkeligt inde i knæet. Prøv at tage næste billede. Hvis man så sætter scanneren på medial ledlinje, så ser man en medial ledlinje oppe i toppen af billedet. Der har vi til venstre i skærmen den hvide linje, det er det nederste af femur, og så kommer den næste hvide linje, det er starten af tibia. Mellem de to har vi ledlinjen, og der ligger sådan en fin trekant. Det er cirka de yderste tredjedel af menisken, man faktisk kan se der. Og den skal være sådan homogen ens og ligge i ledlinjen. Fordi lige ovenover menisken, der er MCL. Og det kan man så, hvis man bevæger transduceren, følge. Og man kan faktisk også simpelt lave en stresstest, mens man kigger på det. Men her der er det jo menisken, vi kigger på, og der har vi så billedet nedenunder, hvor at vi kan se, at inde i menisken, der er der et eller andet mørkt. Og MCL, det står også let bulet henover. Og det er jo der i toppen af ultralydsbilledet af vores fingre trykker, når vi laver vores palpation af ledlinjen, så trykker vi ind på menisken lige præcis der. Og det er jo smerten, vi så udløser fra det område der. Den her patient fik så lavet en MR-scanning. Det plejer jeg nu at gøre, når der er noget meniskrelateret, det er en yngre mand, og der er et traume. Prøv at tage det næste billede. Og der kan vi til venstre i billedet se den her, hvor pilen er, den her hvide. Jeg synes, hvis I kan fornemme, der ligesom er en hvid boble lige ud for menisken. Og det var altså den menissyste, som vi så ved det forrige billede. Det er billedet til højre fra en anden patient, men altså de her menissyster, de kan få helt enorme størrelser. De kan være så store, at man faktisk kan se dem meget tydeligt udefra, typisk hos folk med slidgigt. Men det her, det er jo så en akut skade, hvor noget væske har presset sig ud. Og der har ultralyd altså faktisk givet os diagnosen allerede, at han har en menisklation. MR er selvfølgelig god til at se hele resten af menisken og i øvrigt andre tilstande inde i knæet. Prøv at tage det næste billede, Mads. Hvis knæet skal tømmes, så kan man faktisk lindre enormt.
ved at tappe knæet. Det tager enormt lang tid, at sådan en blødning eller hævelse, den forsvinder. Og der kan man altså nogle gange, hvis man vælger at behandle konservativt, sparke gang i rehabilitering, hvis man under sterile forhold kan tage mængder ud. Og det er så tydeligt, når nålen kommer ind, som er den linje, Mads pegede på, at se, hvor man er, og se, hvornår man har fået dræneret knæet tilstrækkeligt. Og det næste billede. Den sidste case, jeg vil tage med her, det er omkring en 44-årig mand, som har haft smerter i akillessenen i lang tid. Der er ikke noget traumer. Han kan løbe det varmt, kan man sige. Han kan efter et par kilometer, lægger han ikke rigtig mærke til det, men dagen efter, der kan han ikke gå. Og når vi kigger på hans akillessene, så ser vi den her tydelige bule, som I sikkert alle sammen har set hos de her patienter. Det er bylømt, og det er meget tydeligt udefra, at scenen er fortykket. Han husker dog en episode for nylig, hvor det gav et ekstra lille ja i scenen. Men han har jo lært, både via Dr. Google og hans behandler og fysioterapeut, at han skal lave de her ekscentriske øvelser, og han skal reducere sin dosis, sin løb. Og så har han selvfølgelig også forsøgt i den akutte fase med en ibuprofenkur. Men nu, da det bliver ved, og der ikke rigtig giver sig, så er han faktisk henvist med henblik på en scanning og eventuelt en injektion. Der prøv at tage næste billede. Der når man scanner en akillessene, her en normal scene, der er scannet i longitudinal, kalder vi det, altså på langs, med den frie del af scenen, hvor som man ser, scenen skal helst være lige tyk i hele forløbet, den skal helst være skarpt afgrænset opad til og nedad til, og den skal helst have et fibrillært udseende, og så er de færreste scener, der har aktivitet, altså dobbelt aktivitet inde i sig. Og nede på fæstet, der har vi scenen, der fint, smyrer ned og sætter sig på bagsiden af calcaneus, som i øvrigt er afrundet. Der er ikke nogen eksostoser. Sådan ser en normal akillessene typisk ud. Den her patient, når man satte scanneren på den frie del af scenen, hvis du tager næste billede, så har vi i toppen her, det var så i december, han kom første gang, hans scene, som mellem de to krydser er svært fortykket. Den er sådan set fint skarpt afgrænset, men scenen, den ser lidt mistænkelig ud, synes jeg, og der er også aktivitet inde i scenen. Det er der nu. Det er der nu altid også ved betændelserne eller de irriterede scener, der ser vi ofte dobbeltaktivitet, og det kan have mange grader. Men fordi at billedet så sådan der ud, og jeg synes at scenen den så alt for uregelmæssig ud, så turde jeg ikke give ham nogen form for injektionsbehandling, men aflastede ham og så lavede en ny kontrolscanning. Og prøv at tage det næste billede. For 3 uger efter, så ser det sådan der ud. Der har, vævet ligesom demarkeret sig. Det riv, han fik i scenen, da han mærkede sit ja i sin degenerative scene, det kan have givet en blødning, og blødningen, den kan nogle gange godt ligne senevæv i de akutte og subakutte faser. Og det var det, jeg så det i januar. Så når blødningen først er blevet spist og erstattet af, det ligner nærmest ledvæske, når man suger det ud, så kan vi jo se, at det her det er en større skade i scenen, og ikke noget, som på nogen måde skal have stevet ind i sig. Så der ændrer ultralyd også strategien på, hvad der egentlig foregår inde i sådan en scene. Næste billede. En akillesseneruptur. De fleste gange vil jeg sige, der er man ikke i tvivl. Men hvis man er i tvivl og sætter scanneren på samtidig med, at man bevæger foden, så vil man kunne se, sådan som billedet er orienteret her, der er foden til højre i billedet, og når man bevæger foden, så bevæger den højre del af scenen sig, mens der midt i billedet, hvor Mads peger, der er der et gap, der er kantskygge, fordi at frie sceneender, de kaster kantskygge, så det i sig selv er diagnostisk for en ruptur. Men vi kan også se, at den venstre del af scenen, den bevæger sig meget let. Så det er en film af en total akillesseneruptur, og når sådan en er helet,
enten den er opereret eller behandlet konservativt, så kunne den for eksempel se sådan der ud. Og den der akillessene, den ligner jo noget, der er løgn, men den er faktisk funktionel, og er en akillessene på en af vores dygtigste badmintonspillere, som faktisk ingen problemer har længere. Så det var også til den her pointe, som Mads sagde med, at vi skal tolke billederne ud fra klinikken, og vi ved, at når der har været en skade i en sene, jamen så er den forandret i lang tid efter, ligesom at hvis vi har haft et brud på en knogle og tager et røntgenbillede lang tid efter, så kan vi faktisk se bruddet, hvor der har været et brud. Og det er jo ligesom kroppens spor, og det er også det, vi ser. Men det var bare et eksempel på en akillesseneruptur, jeg synes, jeg vil have med. Prøv at tage næste billede. Ja. 5 eksempler for 5 regioner, hvor jeg synes, at faktisk, at det at bruge 2 minutter, måske 2 minutter mere, jeg er ikke sikker, fordi at når man laver sin kliniske undersøgelse, kan man nogle gange faktisk godt bruge transduceren til at palpere med, og på den måde ligesom se, hvad er det, der gør ondt, når man trykker der og der. Så jeg har den samme tid til mine kontroller og forundersøgelser som mine kollegaer, der ikke ultralydsscanner, og jeg er ikke længere bagud, fordi at jeg bruger ultralyd. Jeg føler bare, at jeg får et ekstra supplement værktøj. Ja. Tilbage til dig, Mads. Tak, Morten. Tusind tak for en rigtig god præsentation. Spændende. Bruger du det her hver dag næsten? Ja. Det gør du, ja. Jamen det gør jeg, og men det er fordi, at det står der, det er til røde, det er tændt, så det som jeg sagde, det forlænger ikke mine undersøgelser. Jeg skal ikke ind i et andet rum for at gøre det. Det står lige bedside. Ja. Jamen tusind tak, Morten. Lad os lige blive hængende på. Lad os lige se, hvad vi når og hvad der kommer ind. Men ellers så håber jeg, at I har fået en fornemmelse af jamen lidt, hvordan man kan bruge MSK ultralydsscanning, og også inden for 2 forskellige professioner. Og måske har fået mod på, at det kunne være jer, der vil gå videre med det. I DSSF, der har vi prøvet at lave en uddannelse, som vi selv synes er grundig, god og frem for alt praktisk. Det tror jeg også, Morten kan skrive under på, at man går ikke bare ud og ultralydsscanner fra den ene dag til den anden. Det kræver at man bruger noget tid på det og bliver dygtig til det. Og derfor har vi sat en uddannelsesrække sådan sammen, så at man først får noget e-learning, hvor man lærer en masse om teorien og mange af de her ord, som Morten også brugte, artefakter, og hvordan skal man beskrive billedet og teknikken omkring scanneren. Så når man kommer på kurset, så har vi oplevet, at folk er langt bedre forberedt, og vi faktisk skal bruge meget kort tid på faktisk at kan gå i gang med at scanne på hinanden og lære selve hands-on-delen, som er 90% af det her. Selvfølgelig er der også en del til billedtolkning, det er vi selvfølgelig også en del med. Men det her med at få fornemmelsen af at bruge scanneren og indstillingen, det er vigtigt at have hands-on. Så man kan enten vælge at gå OE eller UE-vejen. Man kan også vælge begge dele, hvor det så foregår 2 dage. Den første dag, der er det primært normal anatomi, vi går op i, og det I beskriver det rigtigt, det er de holder rigtigt, det I kan finde, det man kalder landmarks, altså I kan finde rundt. Jeg tror nogle, når de kommer, især fysioterapeuter i hvert fald, de finder lige ud af, at de er lidt rusten på anatomien og skal lige have genopfrisket den. Det bruger vi hele første dag på, og så på anden dagen, der bruger vi en del tid på patologi, på de typiske patologitilstande, ud og scanne en masse tilbage, op og se nogle patologitilstande, og ud og scanne igen med henblik på, hvad kan man finde, og hvad skal man være opmærksom på, hvordan skal man være ydmyg omkring det. Når man er færdig med OE eller UE-kurset, som varer 2 dage, så skal man aflevere en hjemmeopgave, som
vi har sat en person af til at rette, og man får ligesom ikke godkendt sit kursus, før man har afleveret, jeg mener det er 4 eller 5 cases, og hvor der bliver brugt ret god tid på at lave en rigtig god feedback til jer, i forhold til, hvad I skal være opmærksom på, når I scanner. Når I har taget dem, så kan I gå videre til det, der vi kalder patologikurset, og som jeg mener, at i tidernes morgen også du underviser på, Morten, hvor at der har vi mere fokus på, man kan sige, egentlig noget af det samme, men vi går mere i detaljen med patologien. Scanner selvfølgelig nogle flere patologiske tilstande, men kan man sige, går også endnu mere i dybden af det. For når man ultrascanner, så kan det virke meget voldsomt at få alle de her tilstande på en gang. Derfor er det rigtig godt at komme tilbage igen og egentlig få genopfrisket noget af det, og få alle de der forskellige fif, som os, der har scannet i nogle år, vi kan give. Og frem for alt også være opmærksom på, hvad der måske kan være artefakter. Og når man har taget det, så har man så mulighed for at tage en eksamen i det her, få et papir på, at man er dygtig til at bruge en ultralydsscanner. Så det kan man gå ind og kigge på sportsfysioterapi.dk. Og der er det jo sådan, at vi er i en situation, hvor vi holder kurserne i marts, men at vi må nok også formode, at de kurser bliver skubbet. Vi vil gøre alt, hvad vi kan, for at de bliver holdt inden sommerferien, og hvis man tilmelder sig nu, jeg tror, der bliver rift om de pladser, der er, hvis man tilmelder sig nu, så kan man jo allerede gå i gang med e-learningen, og for den, begynde at tage den. Jeg kan ikke lige huske, hvad studyloadet er sat til. Jeg tror, det tager en 2, 3, 4 timer at tage e-learning, alt efter hvor hurtig man er. Og så vil jeg også sige, ultralydsscanningsmæssigt, det kan måske lyde som noget dyrt. Det koster selvfølgelig også noget, men jeg vil sige, bare i forhold til for 5 år siden, så er det kommet ned i nogle priser, som mange flere kan være med i. Og jeg ved, at du med, og mange af de andre firmaer også, de vil gerne stille scanner til rådighed, som I kan få lov til at prøve det, om det skulle være noget for jer. Og vi smider en mail både med tilmeldingslink til kurserne og eventuelt til hvis I vil prøve noget udstyr bagefter. Så lad os lige se. Vi holdt der meget tiden meget godt, synes jeg. Morten, skal vi ikke lige tage et enkelt spørgsmål her, synes jeg? Der står her. Blev der ændret i behandlingsplanen for den 44-årige mand med akillessenen efter 3 ugers kontrollen? Ja, det gjorde der. Altså, aflastning er jo det, som skal prøves, og det blev han så yderligere for at se, om billedet ændrer sig til det bedre. Og det gjorde det faktisk ikke. Nu har jeg så ham i sidste uge, så jeg har tømt det væske, der ligger derinde, og det er sådan noget gulligt ledvæske-lignende noget, som ligger i en cyste. Og så kan man vælge, når man tømmer det, at krasse med nålen for ligesom at skabe en slags blødning, der kan virke som klister, for at få det til at hele måske lidt bedre, eller man kan prøve at give de her blodplader, som nogen bruger. Og det er jo en snak, man tager med patienten, og det var det, jeg prøvede. Men når man har så stor en partiel ruptur, så behandler jeg dem typisk som værende en total ruptur, det vil sige med 6 ugers aflastning og så kontrol. Tak for det svar, Morten. Jamen, jeg tror, vi prøver at holde os lidt til tid. Vi har næsten været 130, der har sendt med hele webinaret igennem. Det synes jeg er ret flot. Og har været hængende på, så Morten og jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I lyttede med. Vi håber, I har fået mod på det. Og I er velkommen til at skrive, hvis I har nogle spørgsmål efterfølgende til noget, så skal vi prøve at svare på det. Men ellers så tak, fordi I lyttede med. Og fortsat god aften.